Jamen, velkommen til denne tredje del af turen går til Spanien. Vi skulle sådan set have været Portugal, men ja. Vi går ligesom stadigvæk og venter på en reservedel, og nu er den jo altså ikke kommet endnu. Og det viser sig så faktisk senere hen, at den er egentlig blevet væk fra transportfirmaet. Så det trækker jo ligesom ud nogle dage. Og vi kunne jo godt køre. Den skulle jo bare have lidt vand. Så vi kører derind igennem San Sebastian for at se, om vi kunne finde steder at holde en nat eller to måske. Der var mange, der sagde, at der var gode steder herinde, men vi fandt nu ikke lige nogen sådan, vi synes om herinde. Så det blev bare en tur igennem byen. Kig lidt på det hele rundt omkring. Man kan jo nok sige, at San Sebastian her, Donastia, som de siger, det er vel også en meget køn by på mange måder. For dem, der nu kan lide byer. Så. Men jeg finder nok ikke lige nogen steder, vi gider at være her. Så det går videre.
Så vi kører videre ud af for at finde Oliv. For både vores mekanikere og nogle af der driver kafeteriet på campingpladsen, vi holdt på. Anbefale Oliv på det groveste. Så den kører vi ud til jer. Og Oriu her viser sig så faktisk også at være en vældig køn og charmerende by på rigtig mange måder. Vi kørte sådan set bare lidt rundt og kiggede på, hvad der var rundt omkring for at se, om der var et hyggeligt sted at holde. Og pludselig stod der camping, og Birke kan sgu godt lide camping. Så vi kører lige op ad den her lille sti her, for at se, hvad det ender med. Og meget kunne jeg da tyde på, at det kan blive et rigtig hyggeligt og fredeligt sted at bo heroppe i. Det er da sådan lidt bjergagtigt efterhånden. Fred og ro og ikke ret mange mennesker, så mange ting kunne tyde på, at det bliver hyggeligt. Men herinde verden, så inde på en gammel plads, der var den der nu ikke slidt. Og byen hedder Oriu, syd for Sebastian. Men vi er nu også fået via, at vi skulle ud fra enden af havnen og ved stranden. Der skulle være gode muligheder for at holde derude og hyggeligt og sådan. Men så er der jo det, når man så sætter en prik på kortet og følger sin GPS. Ja, først skulle vi der under en bro, der var 2,40 meter. Ja, det kunne vi jo ikke. Så måtte vi jo en anden vej. Nu, ja, det går ligesom lige op igennem den lille by her. Me, I know. I believe the sun does shine on me, and I believe the rain will er der også en autocamper stilplads med tømmefaciliteter og alting. Men,
ikke lige sådan særlig hyggeligt, men der er vældig hyggeligt hernede på havnen, så velobilen står der henunder, mens vi lige går rundt og kigger lidt her. Er de fine? Hvad? Oj! Jeg har kommet igennem de små huller, det har jeg ikke lavet. Høns, det er altid ret godt. Det synes jeg. Det er en meget skrå vej op der. Jo. Det var nok helt derop. Så kan man se, at landet er noget længere. Det er nok derovre, Anders, så skal han fisk ind. Ja. Der var en fisk, der sprang op af vandet. Det er nok ikke lige færdig, men der springer en del store fisk op her. Der var lige... Nu er der lige en vandskuter inde på byen. Hvor kan du se den her? Det er uvandigt. Så ser vi her. Gambas. Al-Ajil. Rejer i Vildøj. Og vi valgte så at køre videre fra. Det var ikke lige det hyggeligste sted at holde der, selvom det nok var udmærket, og ellers så var der jo kun campingpladsen hen, og campingpladser, det, ja. Thank you.
startede jo dernede i bunden af bakken, og det var faktisk over på den modsatte side af havnen, hvor vi lige har gået. Og der var faktisk en dejlig stor jord- og grusplads med strand, hvor hunden måtte løbe og alting. Jeg fik ikke lige filmet der, men... Og lige heroppe på toppen af bakken var der faktisk også et skilt til en campingplads derinde, men det kan vi jo så se der, at den ligger der deroppe på toppen. Og man kan da ikke sige andet, der er god udsigt og frisk vind deroppefra. Men vi suser videre herude for at se, hvad vi kan finde. Knollen der ligner nød derude i fjerne, det er faktisk Getaria, hvor vi ender med at komme hen. Og det er jo helt klart en lille by, den helt rigtige størrelse. Og lige her nede det højre af de veje her, det går jo sådan et havn, fandt vi jo her med de mest hyggelige gader. Så vi skal bare lige have fundet sted at parkere.
Og det kan man jo godt se, at dernede holder jo flere små huse på hjul. Så der skal vi da også bare lige ned og se, om vi kan lige få os mænget ind imellem de andre. Så er der jo plads for natten. Jeg skal lige holde hende, mens du filmer det. Det er ikke for det. Jeg bruger græs op i klæder. Så jeg trappe den ned til havnen. Det er jo en skam, man ikke lige kan lukke kulden. Det er ikke et køkken. Og den kunne man da godt bruge derhjemme. Det
Ja, det er ved hver aften, og i morgen skal vi op til Tolosa og se. Han mener, at han får stumpen i morgen ved 10-tiden, så vi må jo komme op og se det, så god nat herfra.